Jeg er simpelthen lidt af en idiot, som har glemt at trykke optag, da han var inde og åbne den her gave her. Så det er jo smart. Men jeg fik, som man kan se her, den der pickaxe der. Og jeg åbnede den der gave, man kan se lige der. Der er sådan noget pointeret i går, det lagde jeg ikke mærke til, at der faktisk er noget, der indikerer den der... hvad hedder den? Den der emoji, jeg fik. Og det er den der kugle, der lige der. Den var der ikke før. Det har jeg ikke lagt mærke til. Og så er der rigtig mange, der har skrevet, da jeg var herover, at jeg skulle kigge i vinduet. Og det har jeg også godt lagt mærke til nu. Hvis jeg trykker her, så kommer der lige en banan op her. Tidabø! Så jeg har styr på det hele nu. Men i dag, jeg har også lige åbnet den her sok. Det har jeg gjort. Som sagt, jeg gennem at optage. Men i dag, der får man simpelthen et rap. Og det rap, det vil jeg gerne have. Hvor er det, jeg skal hen? Det er challenges, selvfølgelig. Så man skal eliminations med det unvoldede våben. Så det er flintknokken, som vi også skal spille lidt med i dag. Så ja, det håber jeg da, at jeg kan forklare. For det der rap, det synes jeg faktisk er meget nice. Man kan godt komme ind, hvis man har købt en sag hjemme til trøje. Så tror du snakke lidt. Så er det godt på Insta. Jeg sidder i min sag hjemme til trøje her. Sådan. Hvor er mit retweet på Instagram? Det hedder ikke retweet på Instagram. Det hedder noget andet. Faktisk ikke Instagram. Altså, du har lavet en bruger. Du har en bruger. Ja, men det er bare sådan en placeholder bruger. Jeg kan ikke engang koden til den. Nå, okay, jeg tagger dig ind. Så. Nice. Ja, men mere nice. Du... Kønne 96. Hvorfor kommer du ikke frem, når du bare søger Instagram kønne? Ja, det ved jeg sgu da ikke. Så mange følger har jeg. Kønne. Hold da, chef, du ser lumsk ud. Ja, det gør jeg, men jeg har en fin trøje på, så det er lige meget. Så er det ikke noget. Jeg kan ikke se min karakter. Sådan! Er I enig i mit party? Nej. Nej. Jeg kan ikke se... What? That wasn't supposed to happen. Jeg er igen startet. Jeg kan lige sætte ikke game mode. Det ene skin har vi sådan indbygget emote. Om der er juletræet der. Star Wars tingene havde sgu også været imponerende, hvis de havde byttet om på de to. Trollololololol. Og får du din loading screen. Ligesom Bimse. Oh, something goofed. Hvad Fortnite er sød og fisk i jeres lort. Eller er man? Jeg har markeret den. Og det er der fandme heavy bullet, så tror jeg, du undsigt. Hej. Wow, skal vi have den samme hus? Ja, men det er lidt hyggeligt. Det er mit hus, jeg plejer til den, det her. Jeg plejer. Jeg har en lignende. Det er ikke en lignende. En hvad? Der er ikke en lignende spil. Det er sgu da ikke en deal. Jeg lignede det da, når man ikke har spillet spillet. Oh, der er en til på den busk her. Han er lasert. Ja, han er nok en. Han er absolut lasert. Har du lige noget, jeg skal spille på range med? Okay, jeg skal ikke samle dig op, det er vel... Oh my god. Det er så irriterende, at den bliver med det. Åh. Oh. XP på jorden. Åh, oh, der er lige nok til nu... Er det level up? Det ved jeg sgu ikke, det giver ret meget. Jo. Oi. Jeg ringer. Jeg tænkte ikke. G-Z? Nå. Not set. Det er også sin. Nu er jeg stadig level 39. Forever 69. Kan vi få gang i den launcher der, eller hvad? Ja, det kan vi da godt. Okay. Rammen ned. Back 275. Knocked 2. Get absolutely smaked, mate. In! Den er okay god. Wow. Big young. Nå, jeg kunne godt tænke mig noget, der kunne skyde lidt. Rulle jeg ind af, ja. Jo tak. Jeg kunne tænke mig en midkit eller sådan noget. Hvor er den henne? Han lige trappet et eller andet sted. Den har Bimse fundet. Jo, ikke? Skal vi teste, hvor høj sådan en snowball launcher kan skyde? Jamen, jeg tester, hvor langt kan min fund. Hvor langt kan den komme op? Bringe. Den kommer ikke... Det er en grim ting. Den kommer ikke høj nok op. Der er bare i stedet. Oh, der. Sagi! Oh, den. I'm coming up! Oh. Moving on up! Jeg kan ikke helt se, hvor de er. Oh, shit! Hej, Bimse. Hej! What the fuck? Jeg holdt højt lige inde med min svær, og så hopper jeg bare ud over. Oh my god. Fordi nu er det der rullefald. Jeg har mange sniperskud, for jeg har 3 til den her. I am getting in! Oh, shit. Det er muligt vand, det er sådan en elvenskab. Shit. Oh, shit. Pas på, hvad er du? Hopper lige en mini. Yeah. Okay.
Oh my god. Det var det der slag, jeg skrev 150 at ramme med. Kæmpe trap kill. Edit ned. Panikker. Big pump. Satans. Oh shit. Du skal ramme til en af dem der. Ej, var det godt, han ikke bare skyder bedre. Det var du sgu bruge din SMG til at første ham med. Hvad er jeg måske? Jeg kan sgu... Ui, du lige vil få den der med. Flint ham. Ja, ja. Nej. Big show. Big win. Ja, okay. Skud. Kæft, der er noget, der er sækket. Nej. Oh my god. Skud det godt. Nej, jeg kan også gå op og have en fest. Der er ikke meget loot til tre mennesker, men det er fandme time. Hyggeligt. Er der noget der? Der bare loot for days. Jeg har i. Jamen jeg tænkte, jeg havde... Det er to pistoler og en bombers. Hvad fanden er det? Det er... Altså, hvorfor er han der med? Jeg ved ikke, hvad en stor armor crate er. Altså, hvor meget, hvor lidt har du spillet det her spil? Jeg tror ikke, at jeg har rundet 100 igen, som jeg siger. Too good. Simpelthen. Prøv at se her, Bimse. Det her, det er en bandage gun. Den har vi med fast til det. Den kan man bruge til at skyde heal folk med. Ja. Det her, det er en pump shotgun. Hvad gør det? Den kan gøre ondt, eller også alligevel ikke, for jeg har den i grå. okay, jeg skal selvfølgelig også til miste det derinde. Åh, shit! Nå, så er vi to, der mister livet. Jamen, jeg har en bandagegun, det har du ikke. Det har du jo. Ja. Fed gave. Er den lige der dig, Bims? 171 i hovedet. Den gør ondt. Yes, det er en big flip. Ja, det er simpelthen. Hvorfor er det, man ikke kan gå? Han var helt mens i dig, Bimse. Oh, kom ind mere. To mere, tror jeg. En, der har sådan en... En sjov en. Der. Ja, jeg er ikke med til det. Ah, det er fedt. En headshot. Han choker sin skud. Det er også, jeg siger. Det gør jeg også. Okay, han er et OB. Pickaxe! Han har ikke et OB! Døder, mate. Okay, han har to OB. Oh, okay, der var en guldpump simpelthen. Godt fisket af mig. Der er to flere fisk her. Hvad der er? Jeg er til at fange shotguns. Jeg kan ikke markere den, men jeg har fanget en lille attack. Okay. I am getting in. Yeet, yeet. Nice, jeg tror nu kan vi ramme mit eget floor. I det mindste var det ikke fake hitmarker, det har været... Åh, jeg har gået amok. Jeg har slettet mig. Nej, nej, nej. Åh, godt kan det. Jeg kan ikke samle ham op. Det er ikke det, jeg vil. Hej. Hej. Hvor han kommer? Og morder. Men han skal smadre min kone først. Ej, det der er det, jeg stikker den rigtig meget. Så hvis du Han er sådan et HP heroppe, så ikke? Ja, Jeg kigger måske lidt for meget til det Riz. Jamen, jeg dør. Jeg når ikke ind. Nej! Der kommer han dobbelt flinten. Hvordan kan I være så simpelt? Nej! Ja, det er unlock i det her. Den kan vi godt redde os, svine. Ja, men de holder lidt. Åh nej, det er dig, Saki. Så jeg prøver at være gult, kan jeg, så dør jeg på det. Ja, det gør jeg også. Ja. Så vi lige nu. Ej, skønne! Udstorm, ikke lamp for os! Au! Okay, jeg bruger bare en RPG på fødsel, begge to. Ej, du har forholdet mig, det er fedt. Der måske er du til hjælp. Der er en, der er her, Hange. Det er hyggeligt. Hej. Ja, kom der og tage min våben. Kom der ind, kønne. Jeg løber ned under. Der er to. Åh, det var ikke Bimse, okay. Der er tre mand. Pas på. Ui! Nej! Var der så mange nades? Nej! Det var smukt, det der Vimse. Det var så godt.
Der var mange mennesker i Broken. Hvad sker der? Det er selv en alt for lille by til fucking tre hold. Ja, det er det. Så de har fjernet kælderen. Især når vi lander i samme hus, Mester Kønne, jeg er alt for højt op, så skal du lande i et andet hus, skal lige komme ind og tage mit liv. Jamen så gik jeg efter. Jeg tænkte, at du lander i det andet hus, fordi nu lander de tre mænd i samme hus sidste gang, så kan bare have noget loot. Jeg gik ved juletræet, eller skulle tælle det, men så var en eller anden meget før mig. Og så var det kun lige Broken Kønne. Godt, så William Kønne er derinde. William Kønne, han skal bare lande i det andet hus. Okay. Der er en XP-coin herude. Fryder alle de her mennesker. XP-coin herude. Der er lige XP her. Og en gave? Ui. Hvad fuck? Okay, han glæder. Okay, jeg glæder sig gennem døren. Det skete. Der er en dykel! Shit! Noget en. Ah, fedt nok. Der var en, der får ventet på. Nice. De her lysvær. Jeg tror ikke igen med en flint. I vil splive til med lysvær. Nej, my god, så når det ikke er dø helt. Jeg er lige under rækken. Ah, jeg er lige for det hele lysvær. Ja. Jeg han er 190! 190! Det... Jeg går ned om, når jeg ikke kan få min match. Det skal jeg ikke have noget af. Jeg vidste ikke, hvor du får en flint, fordi det spiser så langsomt. Han er med leven, jeg har. Husk mig. Han skal allerede. Carry! Flint! Hvad sker der, hvis jeg flinter dem, så de stadig kan blokke det? Kom og flinter dem! Fucking hell! Get. Flægt! Han havde fire lyser. Ja, der er en. Han skal have lidt lyst til at dele med andre ham der. Okay, den var ikke bare... jeg tror ikke, du havde ramt. Ej, det var heldigt. Ej, det er pis. Det er trælleren. Der kom ind. Der kom ind. Kør på ham. Oh, fuck. Okay. Oh my god, han har en ham deroppe. Eller var det dig, der skød den? Nope. Nej. Ja, det er en trap på en af dem her, måske. Okay, jeg skulle bare ind. Jeg kunne ikke sætte en trap på nogle af de her vægge her. De er så smart nede i jorden. Men Okay, vi lader tre... Nej, hvad fanden er vi gang i, dreng? Det er min tag. Giv jer godt lade være. Ikke rør mig, jeg gør ingenting. Der er en, der jagter mig med en burst. Han ramte de alle tre skud. En op på huset, der bare... Han er et OV, altså død over. Læg dig ned på jorden, og lad være med VV'et. Hvem har noskub ham der? Nej, jeg fik ikke sniperen. Hey, drenge! Altså, du har et sidste skud eller sådan noget. Han tager mig. Han gemmer mig i en pød, jeg kan ikke finde mig. Jo, det kan. Nej. Hvem sidder ham, har du? Hvem sidder? Ja! Ja! Han skal ældre ham mere. Ej, han skulle ham ligge og skulle ældre ham til ham. Ej, han var kant. Ja, det er også fint, det der. John Wayne. Fucking kant! Kønner du? Så er der med en kont over det. Jeg kan ikke bygge op! Og hvem skylder det, jeg ikke har nogen match, kønne? Lo. Det går du mig. Jeg ramte ham, der lige kom ind på øen med... Okay, jeg blev ramt af det 150 slag. Det var det eneste slag, der ramte mig. Han ramte ikke noget slag, og så ramte han det der skade 150. Så er vel så. Hvorfor det her spiller følger, der er virkelig bugget lige nu? Ja. Der er en med... Når man smadrer ting og sådan noget, man bliver... Kasser, hvor man ringer lige an. Ja, men skal lige... Der er også en her efter mig med sådan en grenade launch. Hvad er vi going? nej. Det er nogent. Nogent, han tager mod vandet. Nej. Hjælp! Drikke! Ja, kom. Hjælp! Du kunne lade mig at blokere alle skuddene, Sakke. Det kunne være super. Ja, yeah, men jeg er da for fede, det er det. Hvad er det, han laver? Jamen, han vil da... Han vil da væk. Han vil da... Oh, shit. Jeg tror ham. Jeg kan ikke rigtig... Nej. Jeg dør. Han kan ikke have ham ud i vandet. Ja, men jeg tror... Han Jeg har kortet. Inde i... Derinde. Okay, jeg skal lige gøre noget inden. Joink. Hvad var der? Jeg er flint nok. lol. Det er tid bare vildt igen. Og den lama der. Ej.
Mit spil, det er det samarbejde, ikke? Og han prøver splif. Ja, det går han med bare splif. Det er så bare en bange for jer, vel? Splifet! Tag den trap. Nice. Men var det kun? Det måske er lige klam. Nå, vi skal lige have noget mere end en. Kom så med din flint. Ja, ja. Wait, what? What? What the fuck? Var der? Der var ikke kun en. Jo, der var to. Der var to. Ja. Yeah. Okay, nok det. Han er sikkert i busken. Ja. Nå, det er rigtig. Smadrer kornet. Han kan bare omtid i vandet, så bare smutte. Ja, det kan han også. Kæft en ninja. Der var ham der, den anden døde instant. Det er ikke som om, de var forholdt sammen der. Ikke hvad ham mand, han døde forlæmmes, da han prøvede at ryge ned. Aaaaaah. Du kan godt bygge en snemand, jo. Det var en rigtig spændende vej, det er. Det er en rigtig spændende. Ej, drenge. Det er fedt, at vi bliver splifet. Ikke allerede. Er det fedt, drenge? Så står vi bare der og kigger stor begge stykker. Nå, det var den Skybase. Tak for i dag. Vi laver dem, og så bygger vi op. Go, go, go! Ja, de går og fighter eller noget. De kommer ikke til at se noget. Det er godt. Vi skal bare ind over dem, så vi klarer til at opnede hovedet på dem, når de spotter os. Er billedet lidt, men ikke snart? F, vi skal bare højt op. Det til tops. Altså, kan vi plante ham så? Har de billedet lidt højere? Det ved jeg ikke, de virker sådan. Altså, så højt er man ikke kommet om før. Har man? Nej, det synes jeg heller ikke, der er langt ned. What the fuck? Hvad sker der? Det kan godt blive højere. Nej, det er jeg rammer mere. Okay, de skyder også hinanden. Jeg tror faktisk, at det bare var et hold. Det var det, man er. En nugt. Nice. Jeg går op, dreng. Altså, hvor... Altså, Bill, jeg tror ikke, Bill det med det findes med. Jo, det kom der. Det kom der. Jeg fandt det. F, du højt op. I'm joining you, skytte. What the fuck? Det er det her episk no-scope potential. Det der, det her episk, vi skal bare ned og flint nok ind lige skallen potential. Også det. Oh, hvad satan. Der er kun én tilbage, Bim, så du nakker om, ikke? Nej, oh. Jeg løber. Hvad med dobbeltding her i hovedet, man skar? Jeg har ikke gjort det. Kæft, der er langt op. Ja, det er der. Og noget af det ude i zonen. Og jeg har stadig flere mats. Jeg tror altså, at jeg er bygget ud i zonen og fandt gang i. Jeg kan ikke se zonen herfra, det er fucking forvirret. Det forstår ude i stormen. Er det en bug, at man kan komme så højt op? Jeg ved det ikke. Eller er det bare fordi, de har lavet noget mappet så højt, at de bliver nødt til det? Jeg ved det ikke. Jeg kan ikke se stormen. Det er det der problemet. Jeg løb ud i stormen lige før og tog en masse damage, uden jeg var klar over det. Du kan ikke se den her op. Ej, det er godt nok mærkeligt. Ja. Oh shit. Ej, det er lort. Ej, det var ikke min vilje. Jamen, farvel igen. Jeg kommer op igen. Okay. Jeg prøvede at ned. Jeg troede, han stav under. Det ved jeg ikke. Det var sådan gridtet lige ved siden af, du havde det. Ja, det er jo nok. Hej, Bimse. Hello, ja. Du har ikke en medkit eller sådan noget, vel? Nej. Okay. Du kan ikke se zonen heroppe, så vær lidt opmærksom på det. Jeg har taget zonen, der hvis jeg genåbenbart. Det er ikke lige opmærket. Nå. Altså, jeg vil lukke lige et lag ned, så man kan se zonen. Ja, det er måske en god idé. Og jeg er i storm igen nu. Kan man se? Jeg kan ikke se zonen her, hvor er jeg? Kan man? Jeg kan se den hernede. Der forsvinder den. Den forsvinder hernede. Åh, fuck, jeg finder mig. Nej, det er forkert vej. Ej! Nej, vent, jeg kan stadig ikke se sådan. Det er, når man kommer op over... Wait. Jeg har 2 HP. Åh, no, hvad laver jeg vel? Jeg går ned også. Jeg ramte ham ikke! Galt er langt ned. Jeg er nede. Så kom, Ings. Hvor er henne? Han er ikke nede. Han er nede af Bimse. På mig. Ah. Det var en flint nok, det var rigtig sådan episk, men jeg havde 2 håb, jeg kunne forsøge, jeg løb mod stormen i stedet for at løbe. Ej, du er heldig. What? Man kan komme højt op. Oh my god.
Prøv at se, det fungerer ikke det her bimse store flag med det hvide flag. Nej, det er sådan, det er sådan lidt lille. Jeg kan ikke bruge det. Du giver op. Op. Ja. Så tager der det win. Ja, det må være noget nyt, at man kan komme så langt op. Det kan ikke passe. Hvorfor griner den egentlig? Åh, ja.